Hej igen, alle sammen, og velkommen til endnu en videodagbog med mig, Christian Martinsen. Så kun de folk, jeg kender, der ser den her, men alligevel, hvis der er andre, der falder over den. Og ja, jeg er, som jeg ved, i Australien, og det er derfor, jeg laver denne videodagbog for at fortælle om mit liv hernede. Godt, først opdateringer. Hvad er der sket? Der er ikke rigtig sket så meget, faktisk. Der sker ikke næsten ingenting for nyligt. I de, det var kun været 2 uger siden jeg lavede den sidste. Men stadigvæk, der er stort set intet sket i de 2 uger. Dagen er bare gået dag ud i skolen, sådan lidt. I dag, der er faktisk det eneste, der egentlig er sket sådan af store ting. Det var faktisk i dag, hvor vi tog ud i sådan noget, der hedder Oyster Festival. Hvor at vi så ikke fik nogen østers af en eller anden mystisk grund. Fordi at de var både dyre og dårlige. Ja. God festival, hvor man sælger dyre og dårlige østers. Way to go. Så i morgen, der tager vi ned i Sydney. Sydneys fiskemarked, som er verdens næststørste. Det fortalte Peter mig i hvert fald. At Sydney har verdens næststørste fiskemarked. Og der tager vi så dernede og køber nogle østers og holder en picnic. Så det bliver rigtig godt. Endnu en ting, det er bare sådan lige for lige at shoppe fisk lidt ind i det. Det er lige, jeg har lige fundet ud af, det er faktisk et stykke tid siden, men jeg har ikke fortalt om det før, at hernede, der er juleaftensmad. Det er oftest ost eller alt godt fra havet. Hvilket jeg som dansker har utrolig svært ved at kapere. Men sådan er det. De må jo spise, hvad de godt kan lide. De har ikke så meget. De kender ikke dansk juletradition. Men det er fint nok. Vi får dansk julemad til jul, hvilket er rigtig godt. Jeg elsker dansk julemad. Ja. Giv mig lige så godt, jeg skal lige tænke om der er noget, om der er andet. Nå ja, jeg er begyndt at skrive uafhængigt forskelligt til på noget, som jeg ikke viser til særlig mange, men at de selvfølgelig falder over det, hvilket jeg tvivler på, at samtlige, der ser den her, gør, eller nogen gør. Men min egen familie gør, og der er sikkert også, og der er sikkert også andre, der gør. Men det er i hvert fald få, og jeg fortæller ikke, hvad det er, fordi at jeg får enten meget mærkelige blikke, eller bliver ikke udsygt med noget eller det. Så bliver der ikke nogen, der får noget at vide om, med mindre at de selv bliver det, eller at de falder over det. Det godt kan ske. Meget bedre. Ja. Du forstår, ja. Hvis der ikke sker noget særligt stort de næste 2 uger, så venter jeg lige 3 uger med at lave den næste, fordi at der er kun gået 3,5 minut på den her lige nu, så ja, jeg søger at gøre den længere, så folk kan finde ud af, hvad der er sket. Men alt vi skal vide om de her 2 uger er, at der er næsten intet sket af nyheder, og det eneste store, der er sket, det er, at jeg har været på en Østerfestival, og jeg begyndte at skrive, men det er der rigtig nogen, der får så meget at vide om. Godt nok. Forhåbentlig ses vi næste gang. Christian Martinsen signer over fra Australien hernede. Vi ses.